6. løb Kikos ærespræmie og næstsidste afdeling af V4. Der gik starten til dagens 6. løb Kikos ærespræmie med nummer 1 Fraser i føring. Galop for 2 Feingartner, frem indvendigt kommer 3 Empty Glass. Derefter har vi 4 Ginetta, 5 Getafe, fortsatte problemer for 2 Feingartner. Næstsidst i feltet indvendigt 6 Explosive Peak, og sidst er nummer 7 Attention Bøgedal. Sat i trav er den også 2 Feingartner og sidder med bagerst i feltet, men det er 1 Fraser i føring. Han Jonasen ser ud til at bestemme det tempo, han ønsker at gøre, har bag sig nummer 3 Empty Glass. Vinder banen 4 Ginetta, derefter 5 Getafe. Lige lidt kommer deltagerne op og passerer de første 500 meter af dette opgør. De første 500 meter afviklet efter 22,1. Nu var der galop for nummer 6 Explosive Peak. En meget rolig indledning på det løb her. Fuld kontrol til nummer 1 Fraser, der bestemmer alt. 3 Empty Glass, 4 Ginetta, 5 Getafe, derefter 7 Attention Bøgedal og 2 Feingartner. Langt er der til 6 Explosive Peak. Nu er det 7 Attention Bøgedal, der skifter til anden spor på afstand for Katja Bøgedal. Forsøger at komme lidt tættere frem, hvor 1 Fraser fortsætter den, der bestemmer alt for René Jonasen. Efter 22,1 de første 500 meter, så skulle den også ud nu nummer 4 Ginetta. De første 1000 meter afviklet, det skete efter 20,4 med nummer 1 Fraser i føring. Udvendigt 4 Ginetta, indvendigt 3 Empty Glass, anden udvendigt 7 Attention Bøgedal, frem indvendigt som tredje 5 Getafe, sidst udvendigt nummer 2 Feingartner. Og dermed er vi godt ude på sidste omgang, afslutningen på V5-spillet, som også er Kikos ærespræmie. Lidt tættere frem hele tiden udvendigt 4 Ginetta, stadigvæk nummer 1 Fraser indvendigt. Der er kommet lidt bedre tempo på løbet, der har heller ikke været det store tempo på undervejs. Så skal de alle sammen kunne løbe stærkt til slut. Nu er vi midt på bagerste langside lige om lidt med nummer 1 Fraser i føring. Ser ud som om Jan Kramer bare sidder udvendigt med hårdt betroet 4 Ginetta. Inden bag ved 3 Empty Glass klar i anden på udvendigt sidder også nummer 7 Attention Bøgedal. Fremme indvendigt 5 Getafe med sidst i feltet nummer 2 Feingartner. Vi har taget hul på den sidste halvbane og stadigvæk uforandret med nummer 1 Fraser i føring. Udvendigt nummer 4 Ginetta, der også til synligheden har kræfter bare kigger sig lige lidt tilbage. Gør Jan Kramer her, går nu tættere frem. Han har lige orienteret sig, hvor de sidder deltagerne hos Jan Kramer bagved. Han går helt frem til nummer 1 Fraser med 4 Ginetta i sporene, kommer 7 Attention Bøgedal. Indvendigt forsøger 1 Fraser, så er det 4 Ginetta, der forsøger at gå frem og afgøre løbet til hendes fordel. Ude i banen kommer nummer 7 Attention Bøgedal indvendigt, strider den også godt imod nummer 1 Fraser. 1 Fraser indvendigt, udvendigt 4 Ginetta, kommer hun forbi Ginetta, eller 1 Fraser indvendigt. 1 Fraser indvendigt, har måske kontrol.